Vi sidder her i Strib Bådklubs lokaler på havnen i Strib, og vi har sat Jens Nielsen i møde, for han ved noget om Stribs havn, hvordan den kom til i 2017, for 50 år siden. Og Jens, kan du fortælle lidt om, hvordan det begyndte? Ja, altså hvis vi skal starte noget med syvtal, altså det vil sige 1967, så var det jo før min tid. Der var en bådklub i Strib. Strib Bådklub, som blev stiftet i 1967. Fordi man havde jo det sydlige bassin her, men det var ejet af Dansk Esso, og der lå bådene jo nærmest, som man siger, hulter til bulter på bedste beskub og uden tilladelse af nogen art. I 67, det skal jeg ikke kunne sige, om det var derfor, at men der byggede de jo den nye Lillebæltsbro, og i forbindelse med det blev der lavet en arbejdshavn. Og der var man så interesseret i at overtage den, når Lillebæltsbroen var færdig. Det arbejdede man så på, men det kunne desværre ikke lade sig gøre. Og efter det, så dykkede klubben jo i dvale igen. Og ja, altså så... Så ja, der skete faktisk ingenting andet end at folk de fortsatte at have deres både liggende i det sydlige bassin. Så vidt jeg husker, var det omkring 74, at dem der nu havde en båd i havnen her, og dem der havde nogen liggende, en båd liggende hen af kysten, som jeg selv havde, liggende en lille jolle for svej. Vi fik en seddel lagt ned i båden, at på en eller anden given dato, så skulle det hele være fjernet, fordi nu var Dansk Esso i forbindelse med at de ikke ville bruge det mere, der var de i gang med at sælge. Og så, okay, så skulle der jo andre ting ske jo, og så, jamen, så var det så, at bådklubben jo dukkede op til overfladen igen, for hvem skulle tage sig af det, og det blev så... Det blev så Robert West, som havde været medlem af den bådklub. Jeg ved ikke, om han var i bestyrelsen, det er jeg ikke klar over. Og Arne Schmidt Andersen, Oste-Arne, populært sagt, og så Niels Juel Christoffersen, at der kom til at arbejde med det. Men det skal nok siges, at i starten var det jo lidt famlende, fordi der var jo ikke nogen organisation, og klubben var stort set heller ikke intakt. Så men det blev så Robert Vests lod at finde ud af, hvad gør vi så? Og det endte så med, at i samarbejde med Oste Andersen og Niels Juel, så indkaldte de til et møde nede på Hotel Rona, som det hed dengang. Fordi der skulle jo skaffes noget kapital for at kunne købe en havn. Og ja, altså nu kommer det, bliver det lidt springende, fordi det... Det med at købe havn, der har Arne Schmidt Andersen jo været meget aktiv, fordi han synes jo som stribmand, at det skulle jo ikke sælges til andre end stribboere. Og det arbejder han så på i lang tid. Og ja, altså jeg skal ikke kunne sige, det står jo beskrevet i mange steder, hvordan det er forløbet, og han har selv i en protokol skrevet hele forløbet der. Hvor han jo egentlig skriver, at han købte den. Det gjorde han jo nok ikke helt præcist, men han var da primus motor i det. Og der var også, ja, der skulle skabes, som jeg siger, kapital. Og der havde været stribboere forsamlet om, jamen, vi kunne da lave et anpartsselskab. Og der var Børge Christiansen også involveret, og jeg tror, en vi kaldte formand Petersen, og måske også Arne Schmidt Andersen, at de prøvede det. Og det, jamen det levede ikke så længe, men altså det levede længe nok til, at de havde kontakt til, jeg tror det hed Ministeriet for Offentlige Arbejder dengang, som man skulle søge om, hvordan foregår sådan noget, hvis man skal købe en havn. Så fandt de jo, at det er et anpartsselskab, det duede ikke. Hvis de stedet oprettede et andelsselskab, så kunne det lade sig gøre. Og det var så indgangen til, at man indkaldte til det møde op i Hotel Rona, for at se, hvor meget tilslutning kunne der være. Altså, hvis folk
kunne investere 5.000 kroner. Man fandt ud af, at der skulle en kapital til på en 300.000. Og det der møde, det resulterer i, at det var meget tæt på de 60 andele dengang, som der skulle til. Og det blev så sådan set starten. Og, ja, og så blev det, ja, hvem skulle så tage sig af det der? Jamen det var så stadigvæk Robert Vest og Niels Juhl, og så Arne Schmidt Andersen, at der var sådan set de første, der var inde i at kunne gøre det arbejde færdigt med at forhandle om havn og priser og hvad ved jeg, og få lov til at købe den i det hele taget. Det lykkedes så, men der skulle jo så stiftes et andelsselskab, fordi en klub som sådan kunne ikke eje en havn. Altså dengang var det jo, det var jo både klubben, Strib Bådklub, ja, der sådan set var starten på det i 67, men som så ikke kunne købe en havn. Derfor skulle der så et selskab til. Det blev så andelsselskabet, og så er det Strib Bådehavn AMBA, altså et andelsselskab med begrænset ansvar, som skulle stå for det. Og jamen, det blev andelsselskabet stiftet, og det gik sin gang. Og alt imens det gjorde det, så startede vi jo bare på at rode det her nede, uden at, jeg tror, underskriften var hjemme. Men folk var ivrige, og det drejede sig om, det var at få en bådplads. Og det var så i, jeg tror, det har været i 74. Så vidt jeg husker, så var andelsselskabet, det blev ikke stiftet før i 75. Ja, og så det næste trin i udviklingen af Strib Havn, det har nok været at få nogle materialer og nogle folk til at renovere havnen. Specielt molen, der var ved at være, ja, den var nærmest ved at falde sammen. Vi fik mulighed for at få nogle materialer inde ved tømmerhandlen Gimpel, ind på Milfart Havn, fordi den var lukket, og hele området skulle rømmes. Der var en masse træ og tømmer, som vi kunne bruge hernede, og det fik vi så tilbudt af daværende borgmester Herman Jensen. Og der stillede hele styrken derinde en masse aftener og weekender og pillede brædderne af og pillede søm ud. Og fruerne, de rettede søm ud. Der var ikke noget, der skulle gå til spilde. Og nogen havde jo maskiner, de kunne køre med til nedrivning og til transport. Andre havde de bare hænder, som var meget vigtige, og det var nærmest kineserarbejde, så vi kunne en hel masse til sammen. Ja, målearbejde, det foregik jo så over en længere periode, men det var vigtigt at få etableret nogle faste forhold og få etableret nogle bådpladser. Det var det hele drejede sig om. Med nogle indre broer, og havnen som sådan, den skulle også renoveres. Der var nogle, nogle havneanlæg, som jo skulle fjernes simpelthen. I det, der var jo en gammel færgehavn, og færgelejet, det var så inderst i havnen, det skulle nedlægges. Og der skulle bygges lavere broer, svarende til lystbåde, og slås fortøjningspæle. Og det lykkedes også at få etableret, jeg husker ikke lige præcis, hvor mange pladser der var herinde, men 60 stykker har der nok været jo. Der var der i hvert fald en til hver i det øjeblik, vi skulle til at fordele bådpladser. Det næste trin, det var så her på arealet, lå der en gammel industribygning, der var bygget, altså formålet til det formål, at det var en muslingekogeri. Det har så stået tomt i flere år, hvorefter det så overgik til Marsvin station, hvor Søren Marsvin, Søren Andersen, opererede hernede med bassiner inde i bygningen her, med levende marsvin og døde marsvin i fryser, som han sagde. Han havde reservedele. Det foregik jo så fra 5-76. Og der var det, jamen i det hele taget var det jo både havn og bådklub, der opererede til sammen, og det var i og for sig klubben, der havde pengene. For der var jo ikke rigtig betalt nogen havnepladsleje, og hvor skulle de penge så komme fra? Så det var indskuddet,
til selve havnekøbet, og så var det klubben, der finansierede renoveringen af den her gamle bygning til klubhus. Og det var også frivilligt arbejde, hvor folk mødte op i weekender og aftener, og fruerne kom med kage og kaffe, og der blev, jamen altså, selvom bygningen ikke var færdig, kunne der godt stille bord og bænke op, og vi havde det hyggeligt og rart. Så. Jens, en ting med hensyn til, hvordan fik I pengene samlet sammen til at kunne købe selve havnen ved Esso? Altså, det var i kraft af 60 indskud af 5.000 kroner, som skulle indbetales. Og så kunne man så købe selve havnen. Den kostede 300.000. Og de blev så, ja, altså, i det øjeblik, de var betalt og skøb og skrev under, så var det jo Strib Bådehavn, der ejede havnen. Og jamen, der var en pudsig ting i det der, er jo egentlig, at der stod jo også som betingelse, når nu købte en havn. Hvis vi ikke ville have den eller kunne drive den mere, så skulle den bringes tilbage i den stand, den var i, da vi overtog den. Så det her vi jo meget sjov med at snakke om, at det bliver svært. Men sådan var det. Nå, men altså, det var så til klubhus, og imens der foregik der noget klubarbejde. Og i starten, der var det jo, ja, der var bestyrelsen jo både det ene og det andet. Altså, Robert og Niels Juhl og Arne Schmidt Andersen, det var jo også bestyrelsen i klubben. Og jeg selv var med i klubbestyrelsen fra 1976, og arbejdet der med klubarbejde, det var jo, jamen altså, der begyndte vi at sejle, og vi sejlede så kapsalads med Fredericia og Milfart. Dengang havde Milfart jo kun Kongbrohavnen, og så mødtes vi herude, og der var mere liv på vandet, end der er nu faktisk, fordi sådan en tirsdag aften kunne vi være 50 både. Så det var rigtig hyggeligt. Og mange byggede deres båd selv dengang. Jeg husker der selv, at da Niels Juhl og Robert, de byggede sådan en Luna 26, kørte til Vejle og støbte glasfiberskroget og fik det apteret bagefter. Og der findes sikkert mange gode billeder af de færdige både der. Vi havde fine udflugter til Fænø og ja, mange andre steder hen jo. Havde I andre aktiviteter end kapsejlads? Var der også andre aktiviteter? Ja, altså jo, efterhånden så skulle vi jo have signalflag. Altså, man skulle jo kunne flage over top med signalflagene, når der var et eller andet, der skulle fejres. En god fødselsdag, eller det kunne være Stribfestival, hvor vi holdt havnefester hernede. Og mine egne sønner havde der deltaget, de havde gået planken ud, de havde nogle fine arrangementer jo, og skulle smide hinanden i vandet. Og i den forbindelse var der også små kapsalaser. Og efterhånden så, alt imens så byggede vi klubhus, og efterhånden så, som der stod i klubbens reglement, altså regler der, at så når klubben var i stand til det, så skulle der også optages arbejde med junior. Og så vidt jeg husker, så startede det omkring 77. Og der var jeg juniorleder i de første 10 år, hvor vi startede med gamle joller fra Milfart Sejlklub, som slet ikke havde gang i juniorarbejde dengang. Men de havde nogle optimistjoller i krydsfiner, som vi så lånte. De fik en gang maling, og så kunne vi starte med det i et lille grønt skur hen på kysten. Det gik så et par år, tror jeg. Ikke ret lang tid, fordi så vi kunne jo godt se, at de andre de sejlede jo i glasfiber optimistjoller. Og så prøvede vi med, om vi kunne få nogen til at sponsorere joller. Det lykkedes. Den første, vi fik, det var Jens Peter Koch, der sponserede en glasfiber jolle, og det var jo helt andre sager at sejle med. Jeg tror på et tidspunkt, så havde vi, vi havde jo nok en halsnæs jolle, en 10-12 stykker, som man kunne låne, og vi sejlede tre aftener om ugen på skift, og lagde meget stor vægt på, at de der optimister, de hjalp hinanden med at række både til, og fik dem i vandet. Det foregik jo fra åben strand, men vi havde en
Vi havde en almindelig badebro, som vi brugte som bådebro. Og det gik fint. Så gik der nogle år, så blev det der, jeg kan ikke huske, om det grønne skur, vi havde, det lå der, hvor Middelfart Kommune havde renseanlæg. Og det har formentlig skulle nedlægges. Måske ikke lige dengang, men altså, vi vil gerne have noget lidt længere hen i bugten, tættere på klubhuset, men et par hundrede meter længere henne. Og der søgte vi så om lov til at etablere en ny bro. Det var dengang, vi skulle søge amtet om lov. Det tog 2 år, og så, da de 2 år så efter lang tid var gået, så fik vi da endelig lov til det. Vi havde søgt om 2 broer, vi fik lov at bygge en. Og så fik vi lavet nogle nye skure til opbevaring af sejl. For jollerne, de kunne være der om vinteren, men altså om sommeren, så stod de jo ude og var klar til at blive rigget, så det var master sejl, vi skulle have i de bygninger. Og der var livlig aktivitet. Vi deltog i kapsalæser med juniorerne. Der var noget, der her Lillebæltskredsen, hvor vi turede rundt til helt over for Fanø. Kom der, når vi, jeg tror, det første, vi havde, det var noget, vi kaldte Strib 77. En kapsalæs, hvor de kom fra det halve af Fyn. Altså, det var delt over nogenlunde ved Kerteminde, Bogense og Assens. Og så Strib Middelfart. Og så helt over, som sagt, helt over til Fanø. Men Kolding og Skærbæk var også med. Det var vældig fornøjeligt at have så mange juniorer. Ja. Jamen Jens, du skal have mange tak for den beretning, du har kommet med her. Ja. Så mange tak. Ja, velbekomme. Vi ser her i Kette Vests stue, og hun vil fortælle lidt om Strib Bådhavn. Kette Vest, hun var gift med Robert Vest, som nu er afdød. Men Kette, kan du huske, hvordan begyndte det med Strib Bådhavn? Det var jo ostemanden, det der var. Han købte han ikke. Det stod der jo i dengang. Ikke. Men det er jo det, de blev enige om at skulle bygge en ny havn. Det kan jeg huske, det er bare mest det, jeg skulle lave kaffe til den alle arbejderne. Vi andre blev jo sådan sat ind i, hvad de snakkede om. Jamen, hvor tit lavede du kaffe? Det gjorde jeg hver gang, de arbejdede. Også da de arbejdede, rev ned, da jeg ude i Milfar, der kørte jeg ud og lavede kaffe til dem. Så var Jørgen Hjemberg kom med sin kære. Ej, han kom ikke, men jeg tror, de hentede dem selv. Det var når han brød, som han ikke fik solgt. Sidst på dagen. Men i sangen står der, at han lavede ekstra kager for, at de kunne få dernede på havnen. Det var hans hjælp. En Luna 26. Eller billeder af den. Var det en, I havde købt? Nej, den byggede Robert og Niels Juhl i Vejle. Geltop derovre. De støbte form derovre, og så vi har arbejdet hele julen, kan jeg huske, så kunne vi få lov at være der i 8 dage, ellers skulle man kun en weekend. Ja, det var strengt lugt at gå i. Hvad så fik I så båden her, da den var støbt? Ja, så kom den her hjem. Først på den Niels Juhl, vi var ude, der boede de i ude i skolen. Det har jeg også billeder af, hvor de bliver. Og lige stand her. Kette, tog I på nogle ture med den båd, og hvor tog I hen? Ja, det var næsten ikke et sted, hvor vi ikke sejlede hen. Mange gange, sådan, der lå vi bare nede i Fennysund, sådan lørdag og søndag. Vi var flere, der lå sammen på.